Hej, Niels Christian. Hvordan går det? Det er godt. Du er live på Grandis Ligue Arena lige nu. Det er tavlen i dag. Vi skulle jo offentliggøre, hvor du har chancen for at vinde dit syvende danske mesterskab i streg og tage ned Ole Olsens rekord. Men du har lige lov til at åbne kuverten, så skal vi ikke bare lige komme i gang med det? Ja. Der kom lige en lille igennem ned fra bogen af. Ja. Jeg vil lige holde den her. Ja, jeg holder mig med glæde. Men hvorfor har du så ikke højtaleren på, Erik? Altså, hvor trykker du den fra, hvor den er på? Men Christian, hvor vil du aller helst gøre VM i finale 2018? Du kan altså helst gøre VM i finale i Esbjerg. Okay, så lad os gå op med at se, hvor VM i finale skal køres 2018. Og lad os så se, om det giver muligheder eventuelt for Niels Christian Iversen at køre den på hjemmebane. Hvad siger? Ja, vi er kommet bare til. Vi får DM 2018 til Esbjerg. Og det betyder jo selvfølgelig en fyldt arena, og skal helt lige også ude i Google her på, på arenaen. Niels Christian, jeg vil meget gerne spørge dig, hvordan går det? Hvordan har du det i sygdomsforløbet? Jamen, jeg skal bare slutte den her ved at sige tillykke til